Dræbe? Ja, det er bare noget, vi flækker, ikke? Det er meget. Kom nu. Det kan jeg ikke. Det er slet ikke mig, det her. Tøjet passer ikke. Min mave kan ikke være i bukserne. Jamen, det der sælger ikke billetter, vel? Det er jo ikke sådan, jeg er. Jeg vil jo gerne ud og snakke med folk. Lokale løsninger. Hvad er der galt med det? Hold det. Ja. Ja. Ja, nærdemokrati. Ja, det er jo dig og mig. Den er god nok. Skolebørnene, siger du. Inklusion. Jo, men vi er enige om, børn, de skal da have en god skoledag alle sammen. Og de ældre skal ikke flyttes for meget rundt med. Det er vi også enige om. Ja. Ja, pengene til dem kan vi jo ikke bare lige grave op i jorden. Det kan jeg heller ikke. Det må blive et samarbejde. Ja. Ja. Ved du hvad? Jeg kan høre, du har ret meget på hjertet. Er det muligt for, at vi kan lave en aftale i morgen måske? Så vi får talt om alle de ting, du gerne vil fortælle mig. Eller spørge om. Ja. Du giver kaffe? Jamen, det lyder da rigtig hyggeligt. I morgen eftermiddag engang ved kaffetid. Ja. Jamen, det aftaler vi. Hej. Jeg har altså sådan en aftale i morgen. Skal du med? Vi tager båndtemaet. Vi smider båndbabe ind i bilen. Du behøver ikke sige noget. Vi pepper dig op. Jeg vil gerne tale med folk. Okay. Det er så svært at forstå. Så får du en replik. Forestil dig det. En Kjeldgaard special. Shaken, not stirred. Jeg vil stadigvæk hellere tale med folk. Jeg beklager. Du skal have tak for hjælpen. Det er bare ikke mig. Så må Ty og Hannes tage mig, som jeg er. Hov. Hvad er det? Det er da... Så er nærdemokrati på vej. Skal du med?